Så det er endelig startet, det kamera. Det tager nærmest 2 minutter at starte det her. Når man åbner det, så er der skrivebeskyttelse på kommelseskortet. Så skal man med kommelseskortet ud og lukke og sådan noget. Det tager 20 sekunder før det starter op, kamera. Men vi skal også have de gode ting med. Jeg er simpelthen kommet 100 subscriber mere. Det var der i går. Går var det på 401, så tak for det og velkommen. Tak til de sidste 100 nye, og tak til jer gamle jo. Men jeg kun får 100 subscriber hver anden måned, så det synes jeg ikke er særlig meget. Jeg opfatter så mere sådan ikke rigtig min interesse for min YouTube-kanal, og ikke interesse for mit YouTube. Jeg synes ikke, jeg er en dårligere YouTuber end andre kendte YouTuber, der har flere 100.000 subscriber og millioner af visninger. Så jeg ser det mere selvfølgelig rart at få 100 subscriber. Men at få 1.000 subscriber om året, det vil være bedre, hvis jeg ikke særlig mange subscriber. Jeg har ikke engang 20.000 subscriber, det er næsten ingenting, ja. Så skal man nærmest have, hvis man skal leve af YouTube, skal man nærmest have flere 100.000, jo. Så min YouTube-penge er under 3.000 måneder også, kan jo ikke leve af det her. Så hvis der skulle ske noget på min YouTube-kanal, så skulle man da have 1.000 subscriber om måneden eller sådan noget, eller mere. Så skulle jeg have 300-400 subscriber om ugen, men det er, der er jo rigtig mange millioner, der uploader video til YouTube. Så og der er så mange andre, der uploader alle mulige fjollede video på YouTube. Unge mænd, der sidder og spiller computerspil og sidder og skaber sortspil, har flere millioner visninger. Og sidder og bare roer og skriger og spiller et andet børnespil som Fortnite eller Minecraft eller Oddsvind eller Counter-Strike eller sådan noget. Børn spiller og unge og sådan noget. 100.000 visninger. Det her video, det er jo fra et rigtigt liv, jo. Det er jo ikke det er virkelig liv, det her. Så det er så jeg ikke så glad for, at vi har så lidt subscriber. Så, men det er så bedre end ingenting. Så, ja, det får jo heller ikke en lyst til. Når endnu så havde 70.000 subscriber og så. Så over at uploade videoer og sådan noget. Så man kan så få subscriber. Der er dog nok 100 mennesker, der ser ens videoer og sådan noget. Videoer får jo nærmest under 100 visninger eller sådan. Så det er klart, vi laver også meget videoer, men det er også fordi jeg har ikke så meget tid tilbage i livet. Jeg er snart 60 år. Det er ikke sikkert, jeg ved ikke hvor lang tid jeg fortsætter med YouTube. Det er ikke nogen selvfølge, at jeg gør det her. Så en dag, så gider jeg ikke mere måske. Hvorfor jeg skal gøre det her, det gør mit liv meget mere besværligt og sådan. For ikke nogen gange for sjov skyld, det er også derfor, jeg kan lave det video, jeg gør, fordi jeg er ligeglad, hvad for noget video, jeg uploader. Nej, jeg er ikke ligeglad med, hvad jeg uploader, men det går ikke så meget, hvis jeg har lyst til at uploade 40 videoer en dag, eller 10 videoer, så gør jeg det. Så, eller sidde og lave videoer med Lego og sådan. Der er mange videoer, der handler om mig og mit liv og sådan noget. Jeg har ikke noget særligt godt liv og på førtidspension og ikke nogen penge og sådan noget. Så jeg kunne også lave videoer om noget andet, om bare sidde og lave noget, jeg godt kan lide, samle Lego, eller jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg lavede der. Jo, læse tegneserier, spille computerspil. Så, men 15.400 subscriber efter 8 år og 30.000 videoer, så det synes jeg ikke særlig meget. Jeg har kun fået 5.000 subscriber de sidste 3 år eller sådan. Så jeg har kun 1.000 subscriber mere om året, det synes jeg ikke så meget der. Ikke i forhold til hvor mange timer jeg bruger på det. Så der er mulige andre fjollede YouTuber, der uploader 10 videoer, så har de 300.000 subscriber og 100 millioner visninger og sådan noget. Eller en åndssvagt video, de har uploadet, så. Men nu gør jeg det her for sjov skyld, og så.
Men velkommen til, og tak.